Jo, alle folk i byen, hør nu her, hør nu her, hør nu her. Vi skal i skoven og holde fest næste lørdag dag. Kom til Amagerfællet og tag varmt tøj på, varmt tøj på, varmt tøj på. Vi fejrer kød og blod og velbehag alle helgen. Tag fløjter, trommer, horn og lygte med, lygte med, lygte med. En kop at drikke fra både te og gløgg, det bliver sjovt. Vi skal spille sammen hele natten lang, natten lang, natten lang. Skrig og skål og sang ved det varme bål midt i mørket. Kom til Islands Brygge klokken 15.30, 15.30, 15.30. Gå til Amagerfællet i samlet flok før solnedgang.